sundhedslaboratoriet, som I ser her, den blev grundlagt i omkring det 19. århundrede, hvor meningen med at grundlægge det her laboratorium, det var, at de gerne ville fremme udviklingen af naturvidenskabelige eksperimenter. James Watson og Franz Crick, det var så her, at de opdagede DNA-strukturen. Og det startede med, at Franz Crick i 1951, han var i gang med nogle diskussioner og eksperimenter herinde om DNA's struktur. Senere kommer James Watson så ind, og de begynder så at diskutere, men arbejde sammen om at finde DNA's struktur. Og de havde i forvejen sådan kigget lidt på Linus Paulings struktur af DNA. Så de så senere finder ud af, at det var så forkert. Og de fik også en hel masse sådan, ikke kritik, men de blev gjort lidt grin med, fordi at de flere omgange kom til, at altså, deres eksperimenter om DNA's struktur var forkert. Men så i 1953 i foråret, finder de så ud af, at DNA-streng er en dobbelthelix. Hvorimod Linus Pauling, han sagde, at det var en alfahelix. Så efterfølgende, altså det spiller en meget stor rolle, at de opdagede det netop her i det her laboratorium. Fordi det, grunden til, at det blev lavet, det var for at fremme de her naturvidenskabelige eksperimenter, for at udvikle det. Og senere hen, så var det også meget brugt til at foretage, blandt andet, så molekylære, altså sådan eksperimenter på molekylær plan og undersøge det. Og senere så noget med Nobelpriser, som Christian vil sige. Ja, for i 1962, hvor de her Watson, Francis og Morris, de har lavet det med det her molekylære strukturer. Og de har nukleotider, det her. Det fik så en Nobelpris for i 1962, ja. Og det var i medicin og fysiologi, ja. Det er nok mest kendte af de her Nobelpriser, som blev givet i 1962. Der var også en i, ja, det var også en anden i 1962. Det var de her to mænd, Max Ferdinand og John Cowley, som fik en kemi fra deres struktur, deres beskrivelse af proteiners struktur. Ja, det var sådan, det var. Og det var sådan set det, vi havde vidt på her på nu af. Nu? Her bag ved os ser vi så 3D-strukturen af et DNA. Det, der er så specielt ved DNA-strengen, det er, at den er bygget op af to helix-strenge, som så er bundet sammen af fire basepar, så adenin og thymin hænger sammen, og cytosin og guanin hænger sammen. Og det er jo så forskellige rækkefølge. Så det, der så er med det, det er, at der er forskellige DNA-sekvenser. Og ja, det er jo det, som Watson og Franz Crick egentlig opdagede, det var jo, at der var to helix-strenge, det er dobbelt helix, som så var bundet sammen med de her basepar. Og nu vil jeg også sige noget om, hvem der boede her og var. Ja, og James Watson, han var den meget kendte person, der gik her på Clare College, og ja, han gjorde så de her mange vigtige opdagelser.